Hej alle sammen og velkommen til Hjaltes Vegas Tutorials. I dag kunne jeg rigtig godt tænke mig at snakke om et problem, som jeg har opdaget at rigtig mange mennesker de har. Og det er inden deres videoer, de slet ikke kan høre noget i dem. Så i dag så vil jeg snakke om, hvordan man skruer op på lyden på jeres tracks. Og for at I kan gøre det så over til venstre, så kan I se, at der så er sådan en lille ting. Og den skal egentlig bare dreje hen til højre af, så der den går opad. Sådan der, så kan vi lige se, om der er noget lyd. Okay. Ja, okay, så okay, nu er der lyd, og det er sådan, man gør det. Så rigtig tak mange gange for at se den, og husk at like.